Hej, jeg hedder Susanne og er grafisk facilitator. Jeg tegner her nogle figurer, som er let at bruge i undervisningen. Det kan være til arbejdsbeskrivelser, proces- eller projektbeskrivelser eller en dagsplan. De mennesker, jeg tegner her, kalder jeg pølsemennesker. De er let at tegne, og de er let at få i bevægelse. Det gør også, at du kan få dialog med eleverne, mens du tegner. Du kan forklare, hvad det er, du vil med dem, og de kan stille spørgsmål og have et godt ejerskab og en god forståelse efterfølgende. Du kan tegne det hele på én gang på et stort vægpapir, eller du kan dele det op. Hvis eleverne bedre kan overskue det, så kan du fx tegne på A3-papir, hænge op efter hinanden, og så stadigvæk i højre side tegne målet, så de kan se, hvad det er, de skal nå frem til, og eventuelt hvilke succeskriterier med videre, der kan være. Derudover så er det godt at få en lille værktøjskasse med ikoner. Der finder du din egen hen ad vejen, og tidskalenderen, den er altid nyttig. Man skal vide, hvornår man starter et projekt, hvornår man slutter, måske hvornår man stopper op og evaluerer. Tilsvarende så er skiltet meget nyttigt. Hvor foregår det, eller hvilke delmål skal vi have, eller en lille kort beskrivelse kunne det være. Pilene, de er også rigtig fine til at vise, at nu går vi fra en del til en anden. For eksempel så kan man lave en pil, der deler sig i to, for at vise, at man kan vælge mellem to forskellige aktiviteter. Det er faktisk sådan, at 80% af os, vi forstår at lære og husker bedre via det visuelle. Så derfor så er det et fantastisk nyttigt arbejdsredskab. Det der er også godt, det er, at det er et redskab, som alle kan tilegne sig. Det er bare et spørgsmål om at øve sig og finde sin egen streg. Hvis du alligevel skulle have brug for et kursus, eventuelt sammen med dine kollegaer, så kan du finde mig via hjemmesiden. God fornøjelse. thank you